det blev en reddedag. Så det må være den 11. oktober. Og der er cirka en halv meter over normal vandstand, og det blæser sådan fra en vest-nordvestlig retning, sådan stød op til 14, og så skriver de godt nok en middelvind på 7, som jeg synes er ret lav. Jeg synes, det virker som om det blæser noget mere end 7. Men ja, jeg var lige kørt ned på den lokale. Mest fordi den kan godt tåle lidt højvand og lidt vind hernede, når det er højvand. Måske også fordi at jeg ikke rigtig har andre bud. Sådan enten så skal vi jo ligge og køre langt, og det gider jeg ikke i dag. Altså jeg forventer, det er farvet fisk, man render i. Limfjorden, der får vi mange gange besøg af dem her store banditter her. Det er altså nogle ordentlige nogen, når man lige tager min hoved med ind her til sammenligning. Og de ligger altså nu her og ved at skænde deres cyklus herinde i kanten nu. Og skal så til at omsættes til noget andet. En sådan gammel blævrende vanddyr. Så Store Kystfiskerforening har jamen vi kan påregne igennem arrangementerne. Vi starter med en nytårskur, og det er altid en spontan tur. Som regel så ligger den jo den første lørdag på året, altså den første lørdag i januar måned. Meget spontant. Så kommer der en øjedag i januar måned. Så er der en øjedag i februar. Der er en generalforsamling. Så har vi en øjedag i marts. Så har vi en forårstur, en forlænget weekend fra torsdag til søndag. Og medlemmerne, de jo stiller forslag til, hvor man gerne vil have noget fisk i foråret. Så har vi nytårskur, hvor vi samles og får en hyggelig aften. Så, ej, det er faktisk en stor farvefest det her. Den kom godt nok helt ind på lav hen, lige nøjagtigt som jeg egentlig nok havde regnet med, de vi gør. Jeg står altså lige og fumler med det der net. Det der har altså ikke fundet en bedre løsning på siden hedder den Samsø. Så det er jeg lidt træt af. Jeg kan ikke rigtig sige så meget enten, at det er selvforskyldt jo. Så det er en farvefest, og hvis den falder af, så er det heller ikke rundt ud gang. Jeg skal så lige have sat med den fast. Så. Sorry for that. Men jeg kan godt lide at have den op i nettet, fordi der synes jeg, det er lidt bedre at tage den af i nettet. Nu skal jeg lige have med net her også. Ja, hvor har vi fisken henne? Den har vi der. Ja, godt. Så skal jeg lige have den lidt ind der. Sådan.
slet ikke styr på, hvor den er henne. Og den er herovre nu. Ja, der var den. Se. Det er jo faktisk en rigtig, rigtig flot fisk, det her. Nu kan jeg se. Godt den egentlig er. Ja, den er jo på sin gydevandring. Det skal nok være en... Undskyld, kamera der lige. Det skal nok være en par... måske 50 den her. God stand. Man kan se, at farverne de er helt anløbende på finnerne. Jeg håber lige man kan nå at se her. De er helt gule. Det er klart et godt tegn på, at den er ved at være godt på vej også. Så yes. Virkelig fin fisk egentlig. Den skal vi ud igen. Ud med dig. Tak for kampen. Den kunne godt have givet den første præmie, men i april og maj der har man så de her ørdedage. Så går vi på sommerferie, og så sker der ikke noget fra maj til september. Første torsdag i september, der har vi første klubaften. Der er de her 2 vandløbsdage, vi også har, hvor vi er ude og restaurere vandløb og vedligeholde gydebanker og så videre. Så har vi oktober, hvor vi starter med en efterårstur, forlænget weekend. Det er altid den første torsdag i oktober. Den bliver rimelig hurtigt efterfulgt af en øredag i år. Det er så i dag, så den 11. oktober. Og så har vi november, hvor vi har en øredag. Og en uges efterårstur, og den går sådan som regel til Bornholm. Og det gør den sådan set, fordi flere medlemmerne har jo en lang historik på Bornholm, men også fordi Bornholm er fuldstændig ligeglad med, hvordan vejret der er. Du kan altid finde noget klart vand på Bornholm, lige meget hvor meget det blæser. Så har vi noget der i december, og så tror jeg, vi har været sådan det hele igen. Så klubaftenerne, de kører jo fra den første torsdag i september og så hen til maj måned. Større end det. Det kom godt. Jeg har lige sat nettet op. Det er bare dumt. Nå, skal vi komme tilbage til fejden her?
kom der en mere. Ja. Ja, jeg står lige her og fedter lidt efter den der fogløsner, som jeg bare ikke kunne få fat i. Hvor er der i den? Hvor er du henne? Der var den. Ja, sådan. Så skal vi have den der sat ud igen. Skal vi se, om vi kan få at se lidt af fisken her. Det kan være, at det kan vende med polløsning. Sådan der. Ja. Og så tager vi lige af der. Sådan. Perfekt.